I skoven skulle være gilde, alt hos den gamle ørn, som jo så gerne ville fornøje sine børn. De skal leve, de skal leve, de skal leve højt og Kongen alene titter bag grene, han skimter hvor listighed høveren sang. Vi vil have øl, vi vil have øl. Når munken går i engene og pigerne til drengene, så er det vor og helen går. Og så en lille svaldebager ovenpå. Kommer der ikke snart en bajer til mig? Bajer til mig, bajer til mig. Kommer der ikke snart en bajer til mig? Jo, den kommer snart. Der var en skikkelig bondemand, han skulle ud efter øl. Der var en skikkelig bondemand, han skulle ud efter øl. Ja, han skulle ud efter øl. Ja, han skulle ud efter øl, efter øl, efter hop, sa, tra-la-la-la. Ja, han skulle ud efter øl. Vi vil have øl, vi vil have øl, vi vil have stadig flere øl. Kom nu med, for jeg har blod på tanden, sagde den første bager til den anden. Der er endnu et par pladser lige, sagde den anden bager til den tredje. Kom herhen, for har godt at være, sagde den tredje bager til den fjerde. Det var lige godt en for lidt, han klemte, sagde den fjerde bager til den femte. Han er endnu ikke på retræte, sagde den femte bager til den sjette. Nu må du vist gerne komme kryvende, sagde den sjette bager til den syvende. Skynd dig ned, for ellers bliver vi knottende, sagde den syvende bager til den ottende. Nu er han vist bedre for rutine, sagde den ottende bager til den niende. Skal vi se, om han kan gå på line, sagde den 9. bager til den 10. Prøv om du kan få ham til at vælte, sagde den 10. bager til den 11. Så nu går det sidste tog til Holte, sagde den 11. bager til den 12. Nu er togen vist nok ved at tætne, sagde den 12. bager til den 13. Ham skal vi to gamle drenge ordne, sagde den 13. bager til den 14. Er man flere, så bliver man mere skæmtende, sagde den 14. bager til den 15. Nu må du vist gerne komme dejsende, sagde den 15. bager til den 16. Hvor ensomhed dog er forknyttende, sagde den 16. bager til den 17. Så må du vist gerne komme 13. sagde den 17. bager til den 18. Næh, hvor tørstighed kan virke smittende, sagde den 18. bager til den 19. Se de hvide høns, der kommer flyvende, sagde den 19. bager til den 20. Han skal leve, han skal leve, han skal leve højt og